Kom så! Ja, det er godt! Yes! Ej, det var rigtig sjovt. Jeg blev bedre og bedre. Og jeg har sparet på mine kræfter. Modsat nogle af de andre. Var det ubehageligt? Ja, kæft ubehageligt. Gjorde det ondt? Gjorde det aldrig ondt. Selv til sidst her. Jeg prøvede at slippe min fødder så meget, så jeg ikke behøver at sætte den. 4 skridt, så er det nødt, 4 skridt, og du har overhældet. Ja. Og heldigvis kan jeg opleve første gang. Og det oplevede så hver gang, når man kan sige skridt. Hvis I gerne vil lide, skal I bare komme på mandag. Det gør ondt.